Nu kender jeg jo de her to andre mennesker, så jeg tror, jeg snakker. Vi er jo et band med 8 personer, tidligere 9. Og det er alle sammen til julefrokost i aften. Nej, prøv at høre, vi er utroligt, utroligt, utroligt glade for det her, fordi det her med at tage ud og udbrede traditionen, det er lige præcis det, vi gør. Altså, vi spiller stort set kun traditionsmusik fra Danmark. Selvfølgelig på en lidt anderledes måde, end man spillede i 1850'erne, eller hvad nu det var. Men en af vores kongstanker, det er, at det her musik, det er lige så gyldigt i dag, som det var for mange år siden. Det er blevet perfektioneret igennem så mange baller og så meget sved på gulvene af diverse... Ja. Så jeg har ikke spillet ret meget i Danmark i år, og vi er så glade for, at juryen alligevel mener, at vi skal have den her pris, fordi vi har spillet, til gengæld har spillet utrolig meget udlandet. Og der er rigtig, rigtig mange mennesker, som i hvert fald vi også håber, vi har stiftet bekendtskab med det her musik for første gang. Tusind tak.